Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal, Brian from Denmark's YouTube-kanal, eller The Potter XD's YouTube-kanal. Hej drenge! Hej! Hej! Hvad, vi har lige noget vigtig information her, som vi har valgt at lave i én video. Ja, det var nemmest. Og upload tre steder. Ja! Yeah. Så hvis I subscriber til alle tre os, så er det bare synd for jer. Så får I eddermame set videoen. Så får I eddermame set videoen. Det må vi håbe i hvert fald. Som man siger. Fordi det er faktisk halvvigtigt, den her video. Fordi vi har fået lov til, sammen med arrangøren, at promovere det her Toftlund Netparty. Mm-hmm. Som man finder på det link derovre, hvor der står tnparty.dk. Og Potter. Ja. Det er jo noget, du har gået til, siden du var en lille dreng kort bukser. Jeg har været til det 2-3 gange, tror jeg. 2 gange måske. Okay, ja. Jeg kendte dem, der arrangerede det før. Ja. Og Ip har så overtaget for et par år siden. Og Ip, det er så ham, der arrangerer det nu? Det er så ham, der arrangerer det nu, ja. Super. Og det er rigtig fedt at være med. Det er en fed atmosfæk derinde og sådan noget. Alle folk spiller bare spil sammen på kryds og tværs. Man får nye venner, og det er ret fedt. De plejer at have styr på det, simpelthen. De plejer at have styr på det, ja. Der er i princippet vagter ude ved dørene, så folk ikke kommer ind, som ikke er med til landet. Super. Ja. Og man må kun ryge udenfor, så det er derfor. Pis. og så er der alle de her fakta lige ved siden af, så det er mega fedt. Og det er nice nok, så vi lige får stakket op på koder. Fakta lukker kl. 10. Det er sygt nok. Det er toftlund, det åbner kl. 10, mand. Eller lukker kl. 10. De har snakket om på et tidspunkt at sætte det op til kl. 11. Vildere nok alligevel. Men ja. Velkommen til Potters historie team. Ja, lige præcis. Yes. Ja. Så vi kan se på skærmen også. Så er Tryndemær ned under mig hernede. Det er dernede. Ja, dernede. Det må være. Ja, det må være dernede. Ja, dernede i hjørnet hernede i hvert fald. Det er Tryndemær fra LOL af. Og over ved Mr. Fawcing derovre, der står Steve og hans ven Bob og Hans. Bob og Hans er gode til CS. Det er de sat, men de står i hvert fald i klar stilling. De er godt lide terrorister. Det kan de ikke. De er gode. De er bare klar, de der. Gode. Og det er fordi, det er de tre spil, der kommer konkurrence til i TNP. Og der er det jo sådan, at Toftlund Netparty kommer til at stå for to af konkurrencerne. Det bliver LOL-turneringen og CSGO-turneringen. Og så har vi tre så blevet enige om, at vi vil stå for en Minecraft-turnering, hvor det bliver noget byggekonkurrence, halløj, sådan at alle ligesom har en mulighed for at være med. Og ja, derfor, det er ligesom vores input til hele det her netparty, halløj. Og det er også derfor, vi gik med til at hjælpe dem med at promovere lidt det, fordi vi fik lov til os at have noget at skulle have sagt, sådan at vi har været med til at lave en konkurrence i det. Ja. Og udover det, at hvis man så tager med til LAN-partiet, så er man selvfølgelig med til LAN-partiet, så er det mega fedt. Men hvis man ikke får lov af forældrene, eller man ikke har råd, eller man ikke kan komme derned, eller man bor på Bornholm. Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Vi livestreamer. Gør vi det? Mhm. Nå, fordi okay. Også fordi, at vi... Men kommer vi så til at livestreame sådan hele weekenden? Fordi det er jo en hel weekend, det her det foregår. Ja. Prøv at tænke, hvis man gik glip af noget. Man kommer nok til at gå glip af en lille smule, for vi kan ikke livestreame det hele. Men vi kommer til at livestreame en del. Det tror jeg. Vi kommer til at, vi har fået lov til at sætte kamera op, så man kan se selve hallen. Så der regner vi med, at når vi ikke sådan livestreamer, at så sætter vi det kamera til at køre en livestream alligevel, så I kan være lidt mere alligevel. Så det bliver næsten ligesom at være der selv. Ja. Altså man kan lægge det lidt over på, at da Mr. Pandaria Beta'en blev announced, der var der i, jeg tror det var 6 timer inden. Nu ved jeg godt, det er ikke 6 timer, vi skal sidde, men 6 timer inden, der var der bare en panda, hvor der stod soon. Og så når pandaen så blev releaset, så kom der lyd på. Så hvis man sad med selve channelen på sin computer, så kunne man lige pludselig høre lyd, og så kunne man høre, at det var startet. Fedt. Det kunne man også gøre her jo, for eksempel. Hvis du nu har to skærme, så ved Kim, min ham der moderator, der har, så kan man jo bare sætte den på lyd, og så når vi begynder at snakke, så kan man høre det livestream. Det kunne være cool. Det vil jeg gøre i hvert fald. Men Godt tænkt på dig. Godt tænkt. Tak, det var det faktisk. Tak for hende. Tak. Det fungerer ikke for noget af det der. Jeg er så dårlig til det, mand. Siger du, Molle, han er ikke så god til det der med at finde ud af, hvor kameraerne sidder, han var? Nej, det er... Nej, men jeg ved heller ikke, hvem der der sidder herovre. Spade. Nej, men det er i hvert fald lidt om turneringerne. Men selve netpartiet, den er jo åben for rigtig mange spil. Yes. Ja.
Og jeg ved, at hvis der er nogen, der kommer og siger til mig, hey, Mr. Forsing, skal ikke vi banke dig i FIFA, så vil jeg ikke lade den vanvittige challenge gå for tabt i hvert fald. Men der kommer lige 20. Der er lige noget, vi lige skal på plads, fordi hvis nu der sidder nogen, mens I ser videoen, allerede er på vej på tnparty.dk, skal I lige være med her, fordi vi gør det, at for at arrangøren ligesom kan se, at I ligesom har set det her hos os, eller på en af vores kanaler, at når I så skriver jer op til det, hvis I vil være med, når I skriver op til netpartiet, jamen, så skal I lige skrive XD ved jeres alder. Så hvis nu man er 31 år gammel, som jeg er, skriver man 31 XD. Ja. Og det er bare lige, så han kan se, så Ip der, han kan se, at vi faktisk har fået nogle folk til at melde sig til og sådan noget. Der er allerede nogen, der har tilmeldt sig med det, så det er super. Og hvis I har meldt jer til, og I ikke har gjort det her XD, så skriver de om mig i stedet for. Så går ned, I redigerer på filen og skriver om mig. Så ved han også det der igennem. Ips. Og hvis vi skal have nogle praktiske oplysninger, skal det? Ja, lad os få det. Det koster 300 kroner. Det er i Toflund, som ligger i nærheden af Ribe, Gram, Vojens, som er togstationen, den nærmeste, og Haderslev for eksempel. Det er i Sønderjylland, til de ikke er så god til geografi. Ja. Det er i Danmark. Så det ligger i Tønder Kommune, tror jeg det er. Så det ligger også der tæt på. Og der er togmuligheder, og Kasper Kas har tilbudt at hente alle dem, der kommer med tog i Vojens og kører dem til Toflund, og jeg tror, han gør det den anden vej, fordi ellers så ville de jo bare stå i Toflund og tænke, ja, det ville være noget lort. Ja, så det har han tilbudt at gøre, jeg ved ikke hvorfor, men det har han gjort. Det er hans sag, det er ikke mit bord. Du kommer da lige ud til hvad? Over 20.000 YouTuber? Han må lade være med at gøre det på min live. Så må han holde op med at sige sådan noget, det er rigtigt. Før nu så er det ved. så der er rige muligheder. Det koster 300 kroner. Og det er altså alt inkluderet. Man kan sove der er sovesat nede i kælderen. Der er mad. Jeg mener, at det er toast, når man kommer fredag aften der. Det starter klokken 4 fredag. Så er der toast ved aftensmad der. Og lørdag morgen er der franskbrød og med hele lortet. Og lørdag aften er der pizza og durum. Og søndag morgen er der igen morgenmad. Og der er også natmad, toast, lørdag nat. Og der ligger to pizzerier. Det ene af dem er godt, det ved jeg. Det andet det har jeg ikke prøvet nu. Så tit er jeg heller ikke i Toflund. Det skulle vist også være udmærket at have hørt. Men det er to pizzerier i hvert fald. De har virkelig gode pizzaer. Og plus der ligger Aldi og Fakta. Og Fakta har åbent til kl. 10, så der er rig mulighed for at få slik og sådan noget. Det kan man kun købe derovre nemlig. Super. Jamen, hvad skal man så have med? Du skal have alt dit eget computer, du siger med. Jamen, jeg har faktisk en liste her. Oh, nice. Et? En komplet stationær computer, eller en bærbar computer. Med hovedtelefoner og mikrofon, og så skal man undgå de trådløse. Man til hedder stationære højtaler, de er ikke tilladt, fordi de kan godt genere alle andre. Hver deltager vil kun få adgang til to styk 230 volt stik og et styk strømkabel 230 volt til en computer, et styk strømkabel 230 volt til skærm, et styk mus og musemåtte, et styk netkabel på mindst 10 meter, ekstra batterier til trådløs mus tastatur, hvis du bruger dette, eventuelt din Windows, GNU, Linux, CD plus driver, hvis din PC skulle gå ned. Husk at opdatere din PC med virus, scanner, drivers med mere. Alt hvad du og din PC eventuelt skal bruge til dit LAN-party, skal du selv have med. Du kan selvfølgelig få hjælp, hvis du ønsker det. Og så skal du ellers huske sovepose, lægunderlag, luftmadras, plus pumpe, toiletsager, penge, sygesikringskort. Husk det nu, står der. Og så eventuelt din egen bløde kontorstol. Og det skal jeg have med. Det skider på, det skal. Men der er vel stole, altså sådan. Åh, der er stole. Jeg synes ikke rigtig, jeg har lyst til at slæve. Nej, det er ikke. Det er vel også derfor, det står under eventuelt. Altså, ja. Det kunne, hvis man har lyst til det. Ja, præcis. Så står der altså her, at du vil få udleveret et ID-kort, som du skal bruge under hele dette party, når du ankommer til Kulturhuset fredag aften. Og det er jo netop så, at de kan gøre, at der står vagter og siger, har du ID-korten på dig? Og hvis du så ikke har dem, så kommer du ikke ind jo. Ja, præcis. Så for at holde styr på, hvor I har det henne. Lad være med at smide det væk. Det var rimelig dumt i hvert fald. Ja, det og hvis der er nogen, der tænker, hvis jeg ikke sidder ved siden af dig, Brian. Vi kommer til at sidde op ved adminbordet, vi kommer til at sidde ved siden af adminbordet, så man hele tiden ved, hvor vi er hen, hvis man nu har lyst til at komme op og sige hej. Og jeg regner med, at vi laver et eller andet med, at vi skal jo ikke sidde og spille hele tiden. Vi skal jo heller ikke sidde og livestream hele tiden, så jeg regner i hvert fald med, at vi laver noget med, at vi lige render ned en gang imellem, og så kan vi jo snakke med alle dem, der har skulle have lyst til at snakke med os, og
tage billeder og hvad fanden vi nu har lyst til. Alt, vi finder, vi skal nok finde ud af et eller andet i hvert fald, så det bliver hyggeligt. Præcis. Og hvis, ja, som Molly siger, hvis der er nogen, der gerne vil spille FIFA, så kan de jo bare tæske ham i det. Ja. Og det samme har vi med jer sammen. Men jeg tager den her med, så ved I det. Siger det bare. Siger det bare. Altså jeg tager, jeg er klar på Age of Empires 3, hvis der er nogen, der sådan skal rigtig hook i noget god strategi. Ja, yeah. Den her video er optaget klokken 23.56 den 20. Så om 4 minutter og ud efter, henover, hvad hedder sådan noget? Fra om 4 fremover, minutter? Fremover, 4 minutter fremover, da jeg klar på Borderlands 2 på, til dagen. Så det er først 19. Men 4 minutter. Så er jeg klar. Ja, men der er, der er jo også nogle regler. Ja, det er der. Som der skal følges. Hvad er reglerne? Jamen, der er eddermame mange. Men skal vi lige gennemgå dem lige hurtigt? Er det nogle ordentlige nogen? Det er ordentlige, ordentlige nogen. Mm. Det er ikke, det er ikke som små nogen, som ordentlige dunser. Ordentlige dunser. 1. Ved tilmelding til Toflund Netparty accepterer jeg nedstående som gældende regler. Nedstående regler står på ingen måde til diskussion. Ved brud på nedstående regler kan paragraf 14 blive nødvendig. Okay, det var da en sjov paragraf 1. Nå, paragraf 2, stykke 1. Alkohol samt andre rusmidler er ikke tilladt. Rygning er dog tilladt udendørs i specielle områder med opstillet affaldsspanden. Stykke 2. Medbringelse af alkohol og rusmidler vil medføre bortvisning. Så. Så vi må ikke være stive. Nej. Det er også svært nok. Yeah. Paragraf 3, stykke 1. TNP frelægger sig et hvert ansvar med hensyn til, hvad deltagerne måtte have liggende på deres computer. Så lige rydder op ind i. Det er jo også derfor, de siger, at de synes, man skal lige sørge for at få opdateret sine virus og alt det halløj. Fordi vi kommer til at sidde på et stort netværk, og hvis man så ikke har styr på sine ting der, så kan det altså godt gå hen og blive lidt problematisk, hvis når der skulle sidde en tart med virus. Så sørg for at holde styr på jeres ting. Præcis. Fordi der bliver ikke lavet noget, altså, der er ikke nogen forsikring, der går ind og dækker det på den måde som sådan. Præcis. Styk 2 i paragraf 3. Deltagerne må ikke have nogen form for P2P-programmer installeret på computeren. Vi forbeholder os retten til at slette sådanne programmer. Og det er programmer som for eksempel Bershia, LimeWire, Kazaa, uTorrent, BitTorrent, BitComment, alle dem der. Lad være med at have dem, fordi de kan slette dem, hvis det er. Ja, det er ulovligt jo. Og det... Hvis I har de programmer installeret til lovlig brug selvfølgelig, så afinstallerer dem, inden I kommer. Ja. Præcis. Det er også nemt at installeres igen, hvis I nu bruger dem til lovlig. Det er ikke noget problem. Paragraf 4. Styk 1. Teori eller herværk med medføre bortvisning samt politianmeldelse. Den er også fair nok. Den er ja. Paragraf 5. Styk 1. TNP forventer, at deltagerne har opdateret deres computer med hensyn til antivirus og styresystemer inden ankomsten. Windows, GNU, Linux osv. Paragraf 6. Styk 1. TNP forbeholder sig ret til at ændre i arrangementet. Styk 2. Søndag ved præmieoverrækkelse skal de deltagere, som har vundet, være ved overrækkelsen, ellers tilfælder præmierne 2, 3 og 4. Det har nogle af blevet ramt af. Nå, okay. Så det skal man altså. Okay. Paragraf 7, styk 1. Alle rettigheder til salg tilfalder arrangørerne. Paragraf 8, styk 1. TNP refunderer ikke penge for betalte billetter. Så hvis de har betalt, så har jeg altså betalt. Råd her til at møde op i hvert fald, for I kan ikke få pengene tilbage. Paragraf 9, styk 1. Der må ikke spammes, nukkes eller på anden måde udøves elektronisk hærværk på de andre deltagers udstyr eller software. Så I må ikke dele os. Og sådan noget. Paragraf 10, stykke 1. Der kan ikke rejses erstatningskrav mod Toflund Netparty eller crew for person eller materialeskader. Materielle skader. Paragraf 11, stykke 1. Vi forventer selvfølgelig, at alle overholder den danske lovgivning i alt, hvad der er underlagt den. Paragraf 12, stykke 1. Udgang forældre med mere forventer, at der bliver passet godt på jer. TNP forventer derfor, at de annoncerede tidspunkter for ophold uden for partyområdet overholdes nøje. Paragraf 13, styk 1. TNP 2012 er et lukket party, det vil sige, at der ikke bliver lukket andre end betalende deltagere med godkendt ID-kort ind eller efter et fastlagt annonceret tidspunkt. Senest mulig ankomsttidspunkt for deltagere, står der så i parentes. Paragraf 14, styk 1. Besøg. Det er selvfølgelig tilladt at få besøg uden for TNP's lokaler. Paragraf 15, styk 1. Overtrædelse af overstående regler kan via crew medføre øjeblikkelig bortvisning. Dette vil ske uden tilbagebetaling af deltagergebyr. Så hvis I bryder de her regler og bliver bortvist, så kan I ikke få jeres penge tilbage, nej. Så det, i bund og grund så er det bare sund fornuft. Det handler om at opføre sig ordentligt. Ja. Common sense. Og det er jo ikke, altså det er jo ikke, det kan godt, det lyder meget, meget, men det er jo ret standardregler det her. Altså det er jo sådan, at det bør være til alle LAN parties, så det er jo ikke, altså det er jo ikke noget vildt. Præcis. De har samme regler til, hvad er det,
DreamHack for eksempel. Det er fuldstændig samme regler. Men hvordan var det nu? De arrangerede nogle turneringer. De arrangerede en LoL-turnering, som vi faktisk også stiller op i. Ja, så hvis I har lyst til at smadre Brian from Denmark, Mads Fausing og mig, og to andre af mine buddies, men you go girl, go ahead. Så stiller vi op i matchen også. Og så vidt jeg har forstået, så skal man have en konto på øst. Ja. Så jeg spiller på west, men den weekend, der flytter jeg min konto over på øst. Og så må jeg flytte den tilbage igen, fordi jeg gider ikke til at starte. Jeg gider ikke sidde og spille på en level 1 konto. Så det er en fordel at have en konto som altså, hvis man er level 30 på west for eksempel, så tror jeg godt det kan betale sig at flytte den over på øst den ene weekend der. Det koster jo ikke alverden i Riot Points alligevel. Og så bliver der noget CSGO konkurrence. Det kan jeg ikke være med i, fordi jeg er røvdårlig til sådan noget der i hvert fald. Der har vi ikke snakket om at stille op som hold i hvert fald. Så. Og så arrangerer vi jo den her Minecraft-konkurrence, den her byggekonkurrence. Vi har ikke fundet ud af præcis nu, hvad temaet bliver, men det er alt den info, I skal bruge, den kommer til netpartiet. Så der er ikke noget der. Det, I skal nok få det hele at vide. Plus der kommer 1,6 også. Counter-Strike. Nå, ja okay. Der er 2. Nå, ja, selvfølgelig. Ja, det tror jeg ikke, jeg stiller op i turneringen, men jeg tror da godt, jeg kunne finde på at spille det lidt. Ja, det kan jeg også godt, tror jeg. En sen nattetime. Ja. Skal vi have nogle monster med, eller hvad? Skal vi sidde, ja, vi skal have noget burn med, i hvert fald. Der er ikke langt til Tyskland også. Det tager en time til Tyskland på Toplund. Vi ser, om de kræver ID med smøger. Molle, vi smutter lige. Ja, Molle, vi må lige smutte en tur forbi Tyskland og hente nogle monster. Jeg har hørt, at der skulle indholdet være 5 gange så højt. Så. Det er også. Uha. Ja. Hold da op. Sådan. Vi sætter da bare på der afsted, inden vi kommer. Så spiller. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Jeg også spørger. Åh, ja, ja. Hej, hej, ja. Fuck you, bitches. Yes, men er der ellers noget praktisk information, vi skal gennemgå? Nej. Understreg, vi kommer. Ja, ellers, hvis I mangler noget information, så kan I gå ind på... TNP. Den der. TNParty.dk. Jeg havde den rigtigt, ja, jeg pegede rigtigt, skal lige sige. Den der. Der er et link i beskrivelsen, fuck. Fand med jer. Ja, det er der også. Men der kan I i hvert fald se alt. I kan også se, hvordan bordene er sat op og alt muligt lækkert, og hvem der ellers deltager. Og husk, at når jeres tilmelding er gået igennem, så gå ind og book jeres plads. Ja. Det skal lige huske at gøre. Man kan det... først booke, når man har betalt. Så husk, at betale, så gør det lige efter, fordi så har du et plads. Altså, der er en admin, der lige skal godkende, ikke? Ja. Er det ikke sådan? Jo. Men når den så er blevet godkendt, så kan du vælge din plads. Men husk nu, at pengene ikke refunderes, når I først har betalt de 300 kroner. Yes. Og jeg vil sige, at der kommer nok til at være lidt rift om pladserne nu, fordi der er allerede solgt rigtig, rigtig mange pladser. Så med det samme i den her video, den er op, så skynd jer at komme ind og få det gjort, hvis I vil være med. Fordi der kommer nok til at være rimelig meget rift om det. Og hvis det her det går hen og bliver en succes, så er det jo noget, som vi jo nok tager med til igen næste år. Ja. Så. Ja. Ja. Ja, og plus, de sidste 3 år har der været fuld hus hver gang. Det er fedt. Så uden os har der været fuld hus, så det går nok hurtigt den her gang, så husk at gøre det hurtigt. Ja. Men er der mere at sige? Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, vi har været inde over det hele. Vi har haft regler, vi har snakket lidt om, hvad der bliver spillet. Praktiske oplysninger. Ja. Yeah. Konkurrencer. Præmier, det kan man se inde på siden. Det bliver løbende opdateret. Ja. Og det er som sagt fredag den 19. oktober, det løber af stablen. Og hvor vi livestreamer, det kommer der også info om senere hen. Ja, vi har snakket om at lave en helt ny livestream-kanal, men jeg regner med, at når den her video kommer ud, så har vi fundet ud af det, og så er der et link til den også i beskrivelsen. Ja. Sådan, så man kan trykke på follow og være præcis, klar. Præcis, så I er sikre på, at I får besked, om den kører. Ja. Præcis. Og der regner jeg så også med, at vi kommer til at have en ret god stab af moderatorer inden. Til de haters, der jo uværligt vil komme, så bring it on, bitches. I også views. Ja. You go, girl. Ja, lige præcis. Præcis. I er god nok. Ja, vi kan lide jer. Ja, I er god nok på bunden. Det var bare det, I er bundløs, ikke? Sørgeligt. Det er sørgeligt. Så du griner. Nå, er det det, vi gør? Er det det? Det er det, vi gør. Er det? It's a wrap. It's a wrap. Så ind til Toflund Net Party, folkens. Og vi ses, drenge. Vi ses. Drive from the Mark, signing off. Peace. Peace. Hurra.